hedder Ulrike, og jeg er 16 år. Jeg går på Midtfyns Efterskole på musiklinjen. Og jeg valgte musiklinjen, fordi jeg gerne vil blive bedre til musik og spille sammen med andre. Og så vil jeg gerne blive bedre til at spille på klaver. De musiklærere, som der er her, de er meget gode til musik. Det er virkelig noget, de brænder for, og man kan tydeligt høre, at de kan noget, og de vil gerne lære os det, og de vil gerne vise os, hvordan det er, og hvordan vi skal gøre, og de vil gerne have, at vi kommer ud og optræder så meget som muligt, sådan så hvis det er, at vi vil videre, så har vi den erfaring. Alle dine venner er her, sådan så når der er, I får lyst til at spille musik, så kan I jo altid bare gå over i musiklokalet og spille, eller finde et klaver et eller andet sted, og bare stå og synge og spille. Altså derhjemme, der vil man ikke kunne få den samme mulighed, fordi så vil man ikke sådan kunne samles et sted. Jeg gør sådan, at jeg vil gøre mere for, at mit klaverspil ikke går i stå. Altså jeg vil gerne gøre noget for at blive bedre og blive god til det.